I naturfag er vores overemne råstoffer. Og som underemne har vi om diamanter, og den er lavet af Karoline og Nikolaj. Vores disposition består af Problemformulering, viden- og dataspørgsmål, forklarings- og forståelsesspørgsmål, holdnings- og vurderingsspørgsmål, handlingsspørgsmål, model, forsøg konklusion. og kilder. Vores problemformulering. Den lyder sådan her. Hvilken betydning har det for verden, at vi konstant udvinder råstoffer af jordens ressourcer? Og kan vi i fremtiden skabe kemiske råstoffer? Hvad er råstoffer/diamanter? Råstoffer er naturprodukter, som anvendes til fremstilling af fødemidler, byggematerialer, maskiner, kemikalier osv. Råstoffer kan inddeles i 4 hovedgrupper. 1. Råstoffer fra mineralriget. 2. Fossile brændsler. 3. Råstoffer fra planteriget. Og 4. Råstoffer fra dyreriget. Men det vi så skal fordybe os i dag, det er råstoffer fra mineralriget, fordi at det er der diamanter de kommer fra. Diamanter det er et gennemsigtigt til ugennemsigtigt mineral af carbon, altså kul, med en meget høj lyd, med en meget høj. Hvorfor kan jeg ikke snakke? Prøv. Med en meget høj lysspredning. Før diamanter blev til diamanter, er det carbon, som presses så hårdt, at det bliver til en diamant. De fleste diamanter er meget svagt guldige eller svagt brunlige. Der er også en diamant, der hedder kanarieguld-diamanter, som er sjældne, ligesom de helt gennemsigtige. En diamant består udelukkende af et enkelt stof, som er kulstof. Diamanten er den mest eftertragtede og dyrebare ædelsten, vi har her. Hvad bruges råstoffer, og så i vores tilfælde diamanter til? Råstoffer eller diamanter bruges til alverdens ting. Uden råstoffer vil verden ikke se ud, som den gør i dag. Råstoffer hjælper os med at komme igennem vores hverdag og andre forskellige komplikationer. Diamanter bruges til f.eks. smykker som ringe, halskæder, diademer, kroner, øreringe, piercinger og andre ting. For eksempel har de royale mange smykker, nu da det skal være meget fornemme. Der er endda også nogen, der foretrækker at bruge rå diamanter til sine smykker, altså diamanter, som slet ikke er blevet slebet eller noget, fordi det giver et lidt mere rustikt udtryk. Hvis diamanter er store og har en fin struktur, så bliver de ofte udstillet på museer. Man bruger også diamanter til at slibe andre diamanter med. Det vil sige, at man bruger værktøjer, der er beklædt med diamantpulver. Og det er sådan noget diamantpulver, der bliver puttet ud på værktøjerne, også for at man kan slibe andre diamanter. Hvor finder og fremstiller man diamanter? Diamanter det dannes i den ultramafiske bjergart Pyridit, i den øvre del af jordens kappe, som ligger 150 km nede under jordens overflade. Kulstoffet i sig selv er meget porøst, men presset det er så hårdt, at det danner diamanter selvfølgelig. Det bliver så hårdt, at det kun kan slibes med sit eget pulver, som Nikolaj sagde. En stor del af diamanter i verden kommer fra Sydafrika, Kongo, men også Syrien, Indien og Brasilien, som er nogle store procenter. Hvilke diamanter er der? Diamantens værdi er bestemt i 4 forskellige faktorer, som man på engelsk kalder for de 4 C'er. Grunden til, at man kalder det for de 4 C'er, det er fordi, at karat, det staves med C på engelsk, og det gør color, og så renhed, clearness og cut, altså slib. Der er den første del, som er karat, og det vil sige vægten. Og 1 karat svarer til 0,2 gram. Og fordi at store diamanter er mere sjældne end små, vil 2 diamanter på en halv karat være billigere end 1 diamant på 1 karat, selvom det er samme kvalitet. Og så som sagt var der farve, renhed og slib, men det vil jeg ikke rigtig komme ind på, da det sådan ikke er så naturfagligt. Hvordan udvinder og fremstiller man diamanter? Man kan finde diamanter i kimberlitter, som er utroligt gamle vulkanske rør. De største mængder af diamanter findes typisk i Sydafrika, men de kan også findes i Australien, Tanzania, Rusland og USA. Man udnytter som regel forekomster som disse i store miner, som for eksempel Kimberley-minen i Sydafrika. Nogle steder i verden i
aflejringer kan man også finde diamanter. For eksempel som Indien, Sierra Leone, Congo og Brasilien. Diamanter i flodaflejringer kommer også fra kimberlitter, men de er blevet nedbrudt af erosion. Og erosion, det er den naturlige gennemgang, hvor vind og vejr nedbryder og fjerner bjergarter. Hvorfor er råstoffer vigtige? Altså, hvis vi ikke havde råstoffer, ville vi ikke have den verden, som vi så har i dag. Råstoffer er jo sådan populært sagt alt, hvad vi kan udvinde fra jorden. I Danmark, der udvinder vi blandt andet sand og grus og sten, men forbruget af råstoffer i hverdagen er utrolig meget bare på et år. Ifølge en rapport har vi en fysisk handel på 10 milliarder ton varer hvert år, men i virkeligheden bruger vi 70 milliarder ton råstoffer om året. Mennesker bruger råstoffer i hverdagen, uden at lægge mærke til, hvor meget de egentlig bruger. I Danmark bruger hver eneste menneske i gennemsnit over 10 tons mineraler og metaller i hverdagen. Det handler både om de mineralske råstoffer, der er anvendt hjem, og de mineraler og metaller og brændstoffer, der bruges i fritiden. Hvorfor er der mangel på råstoffer i verden? Fordi efterhånden, som vi bliver flere og flere mennesker på jorden, øges forbruget af råstoffer selvfølgelig også. Der begynder at blive mangel på råstoffer, nu hvor produktionen af for eksempel telefoner, computer og en hel masse andre produkter stiger. Ja. Hvad er vores holdning til mangel på råstoffer? Jeg synes personligt selv, det er ret alvorligt, sådan, når man tænker på, at hvis vi ikke snart har fundet på noget nyt, hvis vi ikke snart laver noget nyt, måske en kemisk form, så vil vi snart løbe tør, og jeg tror ikke menneskeheden vil ikke kunne overleve sådan. Nej, menneskeheden vil nok ikke kunne overleve uden råstoffer, eller det ville vi ikke kunne, fordi det er det, vi faktisk lever af. Ja, altså råstoffer, det er jo nærmest vores energikilde, fordi altså, man vil bare ikke kunne leve uden de ting, vi har i dag. Nej, og også plus alle de ting, vi har udvundet for jorden, og vi har jo bare virkelig ødelagt jorden så meget, ja, vi har vores miljø. Og ja, så der skal virkelig findes på et eller andet. Der må være en løsning. Sådan. Ja, for eksempel gasser og alt sådan noget, det ødelægger jo også atmosfæren, der beskytter os. Ja, og den vil jo nok også en dag gå i stykker måske, eller måske ikke hvis vi fortsætter på den måde, vi gør i hvert fald. Så vil den helt klart gå i stykker. Der er også noget med, at hvis vi bliver ved, som vi gør i dag, med alle de ting, vi laver sådan med at forurene og udvinde, og faktisk ødelægge jorden, sådan bruge jordens ressourcer, så vil i 2030, tror jeg det var, jeg kan ikke huske, hvilket årstal det var, men så skulle vi faktisk bruge en helt ny klode til alle de ting, vi gør. Ja. Så der skal helt klart laves noget nyt. Hvordan kan man sikre en lys fremtid uden mangel på råstoffer? Altså vi havde tænkt på, om man kunne skabe kemiske råstoffer, som vi også nævnte tidligere. Det kunne for det første være en kæmpe fordel for verden, både fordi vi konstant udvinder råstoffer, så på et tidspunkt vil vi løbe tør, men også fordi vi ødelægger hele jordens miljø og vores omgivelser. Så hvor kemiske råstoffer, det kommer vi til senere, hvor vi har fundet ud af, at man overhovedet kan fremstille kemiske råstoffer. Så har vi vores model, og der har vi lavet et spørgeskema, hvor vi har stillet 2 spørgsmål. Og der var cirka 24 svar, så ja. Men så Karoline, hun forklarer lige den første. Ja. Vi spurgte om, hvis det var muligt at lave kemiske råstoffer, som f.eks. diamanter, guld eller jern, ville du så betale lige så mange penge for dem, som for naturlige råstoffer? Der var 9%, der havde svaret ja. Så var der nogen, der ikke rigtig vidste det. Det var 22%. Og 69% havde svaret nej. Og jeg tror også, at jeg måske heller ikke selv vil betale den samme pris for ikke ægte råstoffer. Ja. Der var også nogle af dem, der havde svaret, der havde skrevet, at for eksempel hvis man fremstiller kemiske råstoffer, så vil det ikke være lige så værdifulde som naturlige råstoffer. Nej, nemlig. Og så har vi vores andet spørgsmål, som lød sådan her. Vil du støtte et projekt, der var med til at oprette skaderne, vi har tildelt jorden under udvindingen af naturlige råstoffer? Og der har 77% svaret ja, hvilket er ret godt.
alle dem, der har svaret, og så 18% har svaret nej, og så 5% vidste det ikke helt. Ja. Og så har vi vores forsøg, som vil komme frem på skærmen nu. Som I kan se, så lige nu så er vi i gang med at brænde noget kul af, og det skulle vi gøre indtil at den blev helt glødende, det der kul. Men før det, der skulle vi putte noget O2 ned i et glas, altså sådan så det ikke kunne slippe ud, men det fik vi ikke lige på video. Det vi så gjorde, det var, at vi slukkede for gassen, og nu putter jeg sådan kullet ned i selve O2'et, eller glasset med O2'et, og der skete sådan en lille gnist-eksplosion på en måde. En lille reaktion. Ja, men det egentlig bare skal siges, eller forestilles, det er, at kul, det er jo carbon, og det er jo C. Det vil så sige, at altså C plus O2, det er jo så CO2, og det er der bliver dannet CO2. Og det var så egentlig bare vores forsøg. Konklusion? Ja, altså vores miljø, det vil ikke have godt af alt det her, hvis vi blev ved. For eksempel vores problemformulering, hvor der stod, hvad konsekvenserne ville være, hvis vi blev ved med at udvinde råstofferne. Det vil helt klart være en dårlig, eller nogle meget ikke, det vil være nogle slemme konsekvenser. Både fordi at vores jord bliver ødelagt konstant, vores selve hele jorden og atmosfæren, og altså der hvor vi bor, det vil virkelig beskade jorden, og det er det allerede i gang med, og har været i gang i lang tid. Og det er derfor, det var også ligesom jeg sagde, vi har faktisk brug for en ny klode, hvis det er, at vi skal blive ved med at gøre, eller udvinde råstoffer på den måde, som vi gør. Så der skal helt klart findes på noget nyt. Ja, og vi fandt så ud af, at man kan ikke som sådan lave kemiske råstoffer, men vi kan lave vores helt egne grundstoffer. Grundstofferne, det kan jo godt være, at de ikke er lige så værdifulde som vores naturlige grundstoffer, men hvis det er det, der skal til for at redde vores jord, så er det det, vi må gøre. Ja, ligesom for eksempel, der er allerede blevet opfundet fake diamanter, altså hvor de har lavet nogle diamanter, som ikke er rigtige, så det vil ikke være noget problem, hvis det skulle være sådan noget, altså vi skulle lave. Hvis det er brugbart og virker, så vil det være en løsning. Ja, nemlig. Og så har vi så vores kilder, som vi har brugt til at søge vores information på. Det er økolaret.dk, Clio Online, Sinjenjost, Den store danske.dk, affald.dk. Og ja, det var egentlig vores fremlæggelse.